Hej. Nu vil jeg vise jer, hvordan man kommer i nether på, Altså man kan kun komme i nether i survival. Nu laver jeg bare lige hurtigt en kreativ, så jeg ikke behøver at finde guld eller sådan noget. Men som sagt, jeg skal komme i nether. Og det vil jeg vise jer, hvordan man gør. Se, I skal bruge brosten, tror jeg det hedder. I skal bruge 4 stykker guld i survival. Her, jeg kan ikke lige huske, hvor man brosten, bare til 64 mel eller sådan noget. Og så skal I bruge en nether react til det her. Det er det eneste, man skal bruge. Så I starter med, så det man gør, det er, at man starter med at sætte 4 stykker guld. En der, et der, en der, en der. Så ser det sådan her ud. Kan I se det? Godt. Bagefter det, tager I der, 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 der og der. Godt. Så sætter I jeres nether reactor. Så det vil sige sådan her. Så tager I jeres brosten der, der, der. Så det ser sådan her ud. Godt. Og så tager jeg brosten deroppe. Tager I der, eller der. Ikke den der. Der. Og der. Ja. Og så når I har gjort det, altså nu kan jeg ikke gøre det nu når jeg er i kreativ. Men så går I ind og trykker derpå. Kommer bare lige til at sætte et skilt. Og så trykker I derpå. Og så kommer I neder. Så det vil sige, sådan her ser det ud. Okay? Og så går I ind. Trykker. Og så kommer I neder. Vi ses.